Efter en sejrstime på 10 kampe i streg, så måtte vi i søndags forlade banen med, ja, med et enkelt point. Kribler det så lidt ekstra i dig og dine holdkammerater for hurtigt at komme i gang igen? Vi skal jo spille i morgen. Jo, jeg ved ikke. Jeg har ikke tænkt over det så meget. Selvfølgelig dagen efter, når man scorer i det sidste, så selvfølgelig det er jo lidt som en sejr. Men det er sådan. Det er bare videre, og så vi har en ny chance til at tage en sejr i morgen, og det er det, vi vil. Ja, fordi kampene falder tæt. Det er søndag, det er torsdag, og så igen på mandag. I morgen gælder det Roskilde. Endnu en topkamp hjemme på Blue Water Arena. Temperaturerne stiger. Der kommer mange tilskuere. Foråret er på vej. Hvor meget glæder du dig? Ja, vildt meget. Det er dejligt, at det er mange kamper, så behøver man ikke træne så meget. Det er kamp på kamp på kamp på kamp, så det er jo... Altså, det er det, man vil jo. Nej, så vi glæder os selv vildt. Jeg tror, du kan se det selv. Det er god stemning, og det er glade miner. Det glæder os det. Vi har hentet 7 point i de første 3 kampe. Er du tilfreds med pointhøsten og spillet, hvis du skal gøre en lille status nu? Ja, jo, selvfølgelig. Altså, vi er 7 point eller 9 point, eller det er sådan... Det tænker man ikke over så meget. Vi ligger nu med i ligaen, og det er vi meget tilfredse med. Og som du sagde inden, vi har haft en god stime med mange sejre, og god chance i morgen, og tager nye 3, så det føles som vi selvfølgelig godkendt. Men sådan, man kender det, altså du kender det selv, det er fodbold, så bliver man lidt sådan, man vil altid have lidt mere. Men selvfølgelig skal vi være tilfredse med det, vi præsterer, men vi er nødt til at blive ved. Yeah.